jeg kan ikke bare bestille løs, så bliver det flere tusind kroner. Der er jo flere tusind forskellige tegneserier. Sæt den her på plads her. Og jeg skal finde noget, der hedder Chris-serien. Altså de her, det er den, de ser sådan ud her. Chris-serien skal finde noget, der ser sådan ud, eller sådan her. Det er den gamle der. Hvor de sådan lige er, det er kampserien, det er ikke det. Kampserien, jeg tror, der er noget ny kampserie, feltserie. Bayonetserie. Og her har vi krigsserie her. Helt bager, så skal vi lige løfte den ned. Altså det er dubletter, jeg kigger efter. Altså, der er en grund til, at jeg begynder at bestille noget til 10 kroner stykket, jeg faktisk har i forvejen, ja. Jeg skal lige se, om de numre oven, det er 36, 42, 140. 36 har jeg ikke. 78, heller ikke 42. 140. De er der ikke, de her. Så det er ikke dubletter, det her. Det er fint nok. Så kan vi lige lægge dem til side. Så har vi front her. Har jeg kun læst en af. Så skal vi finde noget front her. Og lige stille der på plads. Hvor flere man får, med mere rod bliver det jo. Altså når man har 5.000 af dem til sidst. Skal finde frontserie. Kampserie. De står så... Det er så feltserie. Jeg har set noget frontserie, men jeg tror jeg byttede feltserie og frontserie. Jeg har lige puttet noget imellem, så det ikke havde noget med F det hele. Bayonetserie, og det var... Krigsserie, jeg tror den frontserie, det er Gunfighter. Og Neo Western, og det er det der spionhalløj, havde vi lige tjekket. Så har du frontserie, der ligger vi derop. Commando. Har vi Brigadeserie. Det synes jeg, der har vi ikke, brigadeserie heroppe også. Eller det er bagnet. Der er også noget, der hedder bagnetserie. Det er ikke det samme bagnet. Det er bagnetserie. Bagnet og brigade er ikke det samme. Brigadeserie. Kampflyver. Big. Sergeant Ironsides. Yes, jeg ved ikke, hvor den frontserie er nu. Fordi jeg har det også, at jeg har det varmt. Nu jeg har mere end en af den kommando. Altså, nu kan jeg ikke finde det, fordi nu er jeg ved at blive diffus på grund af varme og træthed. Det er brigade. Og kampflyver. Big. Saboteur. Ironsides. Cowboy. Texas. Der er Texan her. Agent Spy. Har vi frontserien er her. Der må vi tjekke det her.
Det er nummer 32 her. Det er nummer 51, så den har vi ikke. Den er fin nok, så. Så den er tjekket her. Og så er den her Saboteur. Jeg tror ikke, jeg har fået flere af dem, men lad os bare tjekke. Saboteur nummer 21. Som jeg selvfølgelig ikke kan huske, hvor var hende nu. Jeg kan ikke huske. Der er jo 20 forskellige. Jeg kan ikke huske det. Det er det. Det er 31. Den er fin nok. Så. Yes, så er der en serif. To serif. To serif og en spider. Yes, spider her. To serif. Synes, var der ikke noget med spider her. Cowboy og Texas Attack. Der har man jo to spider der. Og den her nummer 6, det er nummer 31 og 32, så den er også okay. Så skal vi finde den her sheriff. Jeg tror, jeg har fået et par stykker af dem. Der er så Gunfighter her. Har ikke nogen, det var, dem havde jeg slet ikke, og Big Bull havde jeg ikke nogen af. Og Neo Kids. Har vi Sheriff ser her, er der lige to mere. Det er nummer 77.9 og 79.2. Vi har 78, det er for 78.1, 78.1, 78.2. Så dem har vi ikke, de er også okay. Så det kan vi godt lægge til side nu. Yes, så vil jeg lige ordne dem igen en anden dag her. Yes. Men jeg vil kigge lidt videre. Tror jeg bedre gøre det uden kamera på. Jeg tror, jeg er ved at være for træt til noget som helst. Vi tager et glas cola. Hvad kalde videoen bestiller nye tegneserier. Det gør jeg ikke helt endnu. Jeg er ved at lave bestillingen. Jeg tror bare, jeg skal. Den har nogle af de der kommandoer til 6 kroner stykket. Og så har jeg en masse sådan nogle krigsflyver til 7 kroner. Det er måske nok bare sådan noget. Jeg finder lige ud af, at jeg skal ikke bestille for 1000 kroner eller sådan noget. For 500-600 kroner er okay. Måske 7, jeg skylder jeg også min mor over 1000 kroner, måske også skal hans penge og sådan noget. Yes. Men jeg vil lige fortsætte med det. Der kommer noget om 10 minutter. Og med underjordiske byer i Istanbul. Jeg kan godt se. Det kan jeg jo se, og så kan jeg fortsætte med det her bagefter her.